Hej og velkommen tilbage til World of Warcraft. Eller ikke tilbage til World of Warcraft. Jo, jeg har været tilbage i min gamle YouTube-kanal. Det hedder jeg Mothra86. Og der elskede jeg at spille World of Warcraft rigtig meget. Jeg fik mange seere. Og det var en dansk YouTuber, så man kan sige, at jeg snakkede dansk, og jeg fik mange seere. Det var ret nyt til World of Warcraft. Det var helt tilbage i år 2009. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke helt huske det, men vi skal vælge en warrior her, og ja, altså som vi kan se her, jeg kan ikke låse op for Shaman og Warlock og Demon Hunter, Death Knight og Paladin, det er fordi jeg ikke har alle DLC udvidelsespakkerne til World of Warcraft. Jeg tror kun jeg har til level 100, eller mindre har level 80, jeg kan ikke huske det. Men jeg synes vi skulle køre til at gå i gang med, jeg synes vi skulle være en human. Jeg gider ikke være alt andet, bare for at starte op med det hele. Og den tager lang tid om at load, fordi jeg startede lige op lige hvor man kunne spille det, så den er ikke færdig med at optimere spillet, eller færdig installere spillet, kan man sige. Så jeg håber vi kan se, når vi skal i gang her. Ja, så jeg er rolig. Sådan. Det er lidt, fordi jeg bare i gang. Når man kunne. En mand. Ej, jeg trykker. Mørk mand. Ah. Skin color. Ah, der har vi. Ah. Face. Jeg kan ikke se så meget i det ansigt, så jeg vil lade en. Ah. Nej, det er ikke lige mig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal vælge imellem. Langhåret. Ha! Det der kunne godt være, men nej. Det er lidt svært. Jeg kan ikke huske, om man kan ændre hår senere. Det tror jeg ikke, man kan. Eller man kan købe hår. Eller få syre senere. Jeg kan ikke huske, at der er så mange update, der er kommet til. Jeg ved ikke, om det er. Ikke sådan lige. Se ud til at jeg kan ændre mit rigtig mit hår på den måde, så ja. Så skal vi finde et navn. Hvad skal vi kalde mig som starten? Altså, I er velkommen til at komme med nogle navne, for det kan være, at jeg laver flere varianter af min World of Warcraft-ting. Og jeg kan kun komme til level 20, fordi at jeg har købt starterpakken, eller starter edition, tror jeg det var. Og den er ikke udgået endnu. Den kan jeg altid bruge, for jeg har sådan hvor jeg altid kan bruge til level 20. Og hvis jeg vil spille mere, så skal jeg betale. Så hvad skal vi kalde mig? Jeg kan ikke lide det ansigt, det ser alt for rundt ud. Er der en, der er lidt knæs over i øjnene? Ej, han ser for eksempel. Ej, han ser. Det ansigt kan jeg faktisk godt lide. Det tror jeg tager. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde mig, men jeg vil kalde mig Wicked. Og fordi vi skal starte ud med det, og jeg tænker også, at vi kan være færdige. Og jeg er en warrior på level 1, og jeg skal starte et sted. Og hvis jeg vil spille mere, ja, så skal jeg jo unlock 6 expansion include Legion. Okay, det er 6, jeg er bag jo. Så det kan vi altid gøre, så lad os komme i gang. Of Stormwind led the Alliance to victory in its war against the dreaded Lich King. The loading screen was while successful,
The campaign in Northrend, and the humans now seek to bolster their strategic holdings throughout the world. Under Varian's daring leadership, humanity now braces itself for a renewed conflict with its perennial enemy, the Horde. Yet, as the great cataclysm rips across the world, familiar threats have once again arisen closer to home. It now falls to you to defend the kingdom and uphold the honor of humanity. Right click on to get the first. Light be with you. Okay, so you are new recruit Stormwind. Let's get you on board. Yes, head north to the fort and kill some Katakin. Vi skal have dræbt nogle Black Rock Walks. Hjælp mine soldater. Og hvis jeg får det, så får jeg Walkman. Og Plate, det er godt for min. Go with honor. Okay. Okay, det er jo lige hernede, så det er jo nemt nok. M. Ja, så er det godt. Bare lige, jeg hopper der. Black Horde. Der. Jeg kommer der. Kom nu. Ah, pisse. Jeg troede, du gik altså løb af hænden af sig selv. Yes. Oh ja, jeg skal lige huske det. Oh, jeg har fået den. Der er du. Ja, det behøver vi ikke at vide mere. Så. Yes. Control. Jamen, jeg ved godt, hvem går frem og tilbage, ja, bla bla bla. Og hvor mange var det, vi skulle have? To ud af... Ja. Vi tager bare det, der er, fordi så kan vi lige så godt sælge jer det der. Kom så. Jeg er allerede level 2. Hold op, jeg kan nå at level op meget hurtigt. Så mangler jeg kun 2. Hvad, du får den ikke? What the fuck? Den er væk fra mig. Det er sikkert fået her. Øje på en anden en her. Kom så. Ja. Yes. Var det ikke noget, man kunne auto? Jo. Ikke lige at gøre nu. Så en mere, så har jeg dig. Yes. Tag den nu. Kom nu. Tak. Så skal vi tilbage igen her. Det er længe siden, jeg har spillet det. Jeg har spillet det lige siden 2008. Og det er godt nok længe siden. Grafikken er ikke ændret så meget, for jeg spiller nok ikke det nye update. Well met. Be careful. Yes. I think. The big. The item. Not high. Og så skal vi Black Rock Spice Lane igen. Ja. Jeg ved det godt. Black Rock Lane Spice. Ja, det er godt nok. It's too far away.
Yes, too sorry, ja. Åh, penge, det kan være alt for. Så er der en her. Åh, det er en girly girly, en hundversion. Er det ikke det? Okay. Jo, det er så. Kom så. Ej, det er så. Level 3. Ja, det går lidt pænt over. Nu har jeg fået en ny ability. Er du også en af dem? Nej, det er ja, bare er der ikke en mere, vi skal have. Vi skal have 8 af 6 af dem mere. Og det var klart, når jeg går ud for ringen, der hvor jeg skal finde dem. Så har vi der. Sådan. Yes, og der. Goody goody. Det her vil gå som en leg. Yes, der. Kom så din. The target. Ah, ja. Jeg har en mere. Der er ikke en mere, hvad er det, jeg snakker om? Åh, der er der ikke. Nej, den er min. Den er min, kom her. Den er min, yes. Yes. Yes, åh, den du. Så er der en her. Ej, nej, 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 nej. Kom her. Kom så. Ja. Og så skal vi en mere. Er der en der tæt på? Vil du have, vi snupper dig? Nu ser jeg. Så lad du. Så. Jamen. Ja, det ved jeg godt, jeg skal spray. Det ved jeg da godt. Det ved jeg da godt. Det var lige snakke med dig, og så får jeg en King's honor, friend. Stormwind plate. Ja, det. Ja. Back. Oh. Yes, så fik vi den på. Jeg har en på rolig. Jeg har en på, hvordan jeg styrer det her. I'm the king of the world of Warcraft. Ja, det synes jeg var bestemt. Så. What can I do for you? Huh? Og goblin er sæt, som er slain, så får jeg alt en plate. Safe travels. Så der er sådan her. You need something? Jeg skal også solge. See you around. Nå, det er noget, jeg skulle ikke lige læse, men jeg ser ud til, at jeg har lidt flere at byde på her. Så jeg skal slå dig ihjel her. Så vi skal bekæmpe nogen herfra. Hold op, der er nogen, der efterlader nogle ting her. Åh, jeg skulle genopleve dem igen. Kom nu. Det er vigtigt, at vi genoplever dem, der er falden, fordi det er også en af de ting, vi skal. Hvad laver du? Det var bare nødt til. Ja. No problemo. Og så skal vi lige have dig her.
Vi skal i hvert fald have slået en hel masse i hjemme her. Ja, var det det? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Jeg ved ikke, jeg mener, de der, jeg skal... dem der, jeg har dræbt, eller dem, jeg har genoplivet. Mener jeg, det var det. Ja, det er det, men det gør jeg så ikke lige nu. De skal godt lave det her arbejde på en gang, ellers skal bare frem og tilbage. Det er ikke altid godt at lave. Out of range. Er out of range, og hun skyld da. Så er der herovre, den er tæt på, hvor jeg virkelig skal hen bagefter. Så dig, jeg snupper jeg sgu da lige. Godt, så er der to steder, jeg skal sige hello and bye bye. Hello. See you later. Yep, så nu har vi over. Jeg har styr på det, så er det her. Hey there. Tak skal du have. Hvor er den næste? Det er godt. Det er fedt at spille World of Warcraft igen. Det er bare et lang episode det her. Og jeg får bare ting. Og turn point. Men ikke nok til at level up. No, okay, because going down the forest freaking mages, they have taken over the villain. You are our only hope that some lair is out. God bless you. No, there's also not here we can, so. Good day to you. Hun vil give mig... Hvad er bedst? See you later. Ja, vi tager den bare. Hold da kæft, mand. Jeg tænker, at i fremtiden vil jeg ende med at få sådan en, altså en fugle ting. Sådan flyve. Vi skal i hvert fald her omkring, hvor skoven den brænder. Det er noget af en tur. Jeg kan ikke huske, hvordan man løber. Jeg tror, man godt kan løbe. Der er ikke noget, man kan løbe af. Er det virkelig så langsomt, man skal løbe? Nå. Level 5. Ja, jeg tror ikke, jeg skal... Så... Blackrock All Weapon... Ja, jeg skal herhen og slå dem ned. Ja. Nå, jeg har fået også den her. I don't have a target. Jeg vil gøre det. System og... Så... Grafisk. Ultra high, det kan jeg sgu nok til. Sgu da godt. Hvorfor har jeg først set det nu? Er det det? Jo, hun crasher i hvert fald ikke indtil nu. F'et ud, whenever der er. Så voice chat. Push to talk. Nej, åbenbart ikke. Ja, sådan.
Lad mig se. Nej. Grafisk. Advance. Hvor er det rumkære? Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg skal lige se ordentligt her. Ser ikke ud til at... Interface. Ah, der. Auto mount, nej, auto loot, der var du. Det var den, jeg ledte efter. Så. Jeg tror, det er fint nok med auto loot. Jeg tror, at det er okay, indtil man får det min... I need to get closer. Yes. Det var indtil videre. Jeg tror, når det er ikke så vigtigt, når man leveler højere op, så er det ikke så vigtigt. Så skal man ikke gøre det, fordi at man skal også slukke ilden, selvfølgelig. Hvordan gør man det? Left click to use this. Left click. It's still recharging. Nå, på den måde. I can't use that other yet. It's not ready. I can't use that item yet. Nu skal vi også lige slå dem her en gang med hjælp der. De der orker der. Black box and Vader. Og så tager vi lige den her. Tror du virkelig, du slår mig ihjel? Jeg er alt for stærk til dig, du. Okay. Kan du ikke slukke den her? It's not ready yet. Nej, selvfølgelig ikke. Nå, så slår vi bare dem her ihjel. Kom så. Sådan. Ja, men jeg ved godt, jeg tror det er derom heroppe af, vi skal gøre det, fordi det er over ved mig, at vi skal kunne løse dem her. Så sælger vi bare det der, vi ikke har behov for. Ja, bare så kunne have noget vand. Værsgo. Og så får du sådan en her i hovedet. Hovedet, ikke hovedet. Så var jeg bare til Midtjylland, men er vi? Kom nu! Det var da sengen, du faldt om og døde. Nu fik jeg nogle sko, jeg ikke havde behov for, kan jeg se. It's still recharging. Så. It's not ready yet. Ja. Så går vi bare herover og slår det. Nej! Alle sammen er klar. Vi har! Det bliver sgu da så fedt. Åh, nej. Ved du hvad, du kan lige så godt få nogle experiment point ud af det. Vi skal godt levele hurtigt op her. Du havde ikke kun mine penge. Og det er fedt at have en computer, der kan køre det her, for jeg lige der var, den var latterlig. Den laggede helt vildt meget. Så. Ej, jeg er rigtig mange der er døde her. Håber en naturlig død, og ikke en grusom død mod dem der. Ja. Hello. Ej, det her bliver svært. Great pig and sack.
See you around. Six. What can I do for you? Korok is hidden mid at this book and flame to the east. Kill Kortok the Slayer. Mace for high goal for now. Go with honor, friend. So, dem skal jeg selv igen, for jeg har ikke nogen mace. Det, jeg har lært lidt gennem line, selvom jeg aldrig har været god til det der med, hvad passer jeg bedst til en. For hvis man vælger forkert, og man bare tror, okay, den har den mest kraftfulde slag, den kan gøre, det er ikke altid, man skal gå efter. Så kan kampen vende hurtigt på den forkerte vej. Mange gange, jeg er død mange gange, hvor jeg er rigtig højere level, meget høj level end dem. Og alligevel så slår de mig ned, for jeg tror hele tiden, at bare fordi mit slag er højere, og levelen på den er bedst, så virker det ikke altid mace og kriger og sådan ting så godt. Det klarer du ikke selv dumme dage, men det skal jeg nok ældre med. Headstone, fan, ikke fan Martin. Headstone. Okay, jeg. Headstone. Nå, der. Og sådan det fungerer. 3, 2, 1. Need help? Yes. Oh. Take muscle and Brian document to force the Alliance. Okay, det er ikke rigtig noget, jeg får brug for, og jeg kan ikke huske, om man kan allerede... Fordi, prøv at se her. Det er ikke egnet til mig. Åh, hvad er det? Hvordan man løber. Jeg tror godt man kan løbe, men jeg ved det ikke. Det er lidt sådan en... mere missioner. Er noget vi skal tage nu, eller noget vi skal vente med? How are you? Okay, vi skal snakke med innkeeperen. Farlig, det er det ham. Nej. Safe travel. Det skal vi nu. Vi skal snakke med innkeeperen Farland. Og så kan jeg se, at begge to er på samme sted i stedet af. Fedt, jeg kan gå i grunden, hvor jeg vil hen. Whoop. Så skal der helt ned, mand. Controls. Ja, okay, det er godt. Ja, det var lidt bedre. I kan stadigvæk se her, men...
noget for noget Goldshire. Hopsadasse. Der sker rigtig meget ting. Jeg har været her. Hold kæft, hvor er der mange... okay, jeg skal lige zoome ind her. Kan ikke det? Okay, det siger, at den burde være her. Hokkaido! Okay, jeg flytter meget. Jeg kunne komme igennem på grund af dem. Skal se, om det er grunden. How are you? Gider sgu da ikke. Have a good one. Jeg tror, det er noget, jeg skal have. Hvad sker der? Det er travel, det skal vi ikke. Hvor søren er du henne, når der er en af min mission her, så... Greetings. Jeg ved det godt. Be careful. Lad mig gætte, så kommer de frem igen, fordi jeg lige har været en kamp her. Ja, der kommer en eller anden her. Så der er en del, vi skal her, kan jeg se. Good day to you. Have a good one. Okay. Men den mission, der skal være her, den er her, ikke? Jeg ved ikke lige præcis, hvor du røg hen. Wow, det er level 10. Det bliver på ningen tid, det her, så... Hey there! See you later! Er der mere? Nej, det var fordi... Nå... Men jeg har kæmpet hele den her by før. Hey there! Hvad skulle den ene utrolle? Hvor kan jeg det for at relax? See you around! Nå, det var en af missionerne, jeg skulle egentlig have gjort, nå, så... Ja. Ja, det vinder jeg så lige med. Jeg skal lige se, hvad er tættest på. Hvad er tættest på missioner? What? Gold, take more til at bruge mig til. Jamen, det er jo herinde, jo. What the fuck? Er det fordi, der er noget ovenpå, eller er der en undergrundsting indenunder? Jeg gider ikke se det op her. Kan vi ikke... nej. Jeg kan den ikke fjerne den der. Ja, ved du hvad? Vi starter bare en mission. Speak to the energy to make this engine, you know. Godt skulle der forkert vej. Ikke fordi jeg går forkert vej, men ham der indekig, han er sgu da herinde. Er han ikke det? Det er en ende, det her. Good day to you. Have a good one. Eller er det ham her? Jeg snakker med før. I supply only the finest goods. What can I do at the end? Safe travels. How are you? See you later. Nå, det var det, jeg skulle have. Nå, det kan godt være en anden ting, jeg skal ovenpå. Det kan godt være, jeg skal ovenpå, fordi det er deroppe, den er. Og det er så ikke, hvad jeg kan se. Så, ned igen. Ud, CDC. Det kan godt være, jeg kan ikke helt huske det. Hvad fanden var det? Tak skal du have der. Hvem der nu gjorde det der? Hello. See you around.
Jeg har lidt mange missioner i gang nu her. Åh, hvad er det for en? For spider. Så ikke er noget, jeg skal ordne nu, men hvad er det for en? Jamen, jeg tror, den er flot. Den er flot. Det er det, jeg sagde. Det er noget af en tur, det her. Så er nu på level 7. Jeg vil ikke slå de her pikgrise ned. Det ved jeg simpelthen. Jeg skulle jo kun komme efter for at finde golden dust. Kobold tunneler. Sling. Hvor sådan er de henne? Hvor far til de sten? Ej, altså, hvor er I da? Kom nu, I dumme... Ej, der er mere emotioner. Ej, nu må jeg lige tage det her en af gangen. Du der. Hvis jeg husker rigtigt, skal du også ind under her, for her er de også. Tror jeg. Din rolle, vi kan få rolle og hjælpe. Der. Ja. Husker rigtigt, har jeg været der. Yes. Jeg ved jeg præcis, hvor de kravler hende af. Lige hvad jeg leder efter, og så er der nogen her. Jeg skal bare være et sted, hvor de andre ikke er. Så godt. Men nu har vi et problem, fordi at den her tunnel er faktisk ikke så stor, så der kan komme mange serier og slå de der ned, så og de spawner selvfølgelig også. Ja. Det
problem, jo. I stedet for at følge en. Så når vi den der, og så den der. Yes. Men de forfølger godt nok efter en der. Det er godt nok irriterende. Gå i bare den vej. Gå i. Det er ikke til dig, far. Ah! Nej. Jeg livestreamer. Nogle gange er det lidt... Yes! Hvor mange kun én? Og 50-50, hvor vil jeg gå hen? Den vej eller den vej? Jeg vil gå den her vej. Jeg tænkte, åh oh, nej. Ja, ja. Så skal vi tilbage. Åh oh, nej. Hvad er tilbage? Tror jeg. Jeg ikke at bruge tid på den. Og kan jeg komme den her? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Goddammit. Jeg skal hele vejen udenom. Nå, for søren da også. Jeg er kommet rigtig, rigtig langt. Og det kan godt være, at jeg spiller på en af de andre kontorer. Fordi at jeg spiller måske også med den ene gang imellem. Og så er det en bærbar med over. Ja, det skulle jeg ikke bruge, men... Det tror jeg i hvert fald ikke. Nej. Okay. Ja. Ja, nu begynder man at se lidt pænere ud i det her. Men jeg tror noget af det skal jeg ikke bruge. Så jeg tror jeg skal snart over til Lina og få lidt hjælp. Eller hun hedder Gizmo. Jeg kalder hun hedder Gixen. Gix. Gixen. Så vi skal bare hele vejen tilbage, og ikke tænke på andre quests. Jeg har tænkt mig bare at gøre dem her færdig. Så tænker jeg, det er det. Og det kan godt være, at jeg spiller som min veninde, men så bliver det en anden konto eller en anden person. Avatar ting, jeg spiller på. Fordi at jeg ved ikke, jeg kan komme op af det, der kan jeg ikke lukke det. Jo, det kan jeg godt. Nå, da det er. Nu hvor vi lige krydser vores mission, så er det også... Dag. Greetings, man. Nå,
Spirits be with you, man. The spirits be with you, man. Wallah. Wallah. Hvad er det? Hvor bliver hende der af nu? Ej. Se, så kommer hende der. Eller ham der, undskyld. King's honor, friend. Yes. Light bless you. Good. Thank you, Phil. Be careful. Pants. Armor 6. Det jeg ikke kan rigtig huske, hvor man sælger sine ting for at få nogle mønter. Det kan jeg ikke huske. What can I do for you? See you later. Alligator. Ej, nu har jeg lige accepteret nogle missioner, så skulle jeg ikke have det. Man kan jo ikke. Åh, bliver du af, du? Du skruer dig. Hvis man vil. Ej, det er jo spredt over det hele, man. Ej, Jesus Christ, man. Spredt over det hele, man. What the fuck? Det er en lang opgang, det her. Så. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen. Men jeg hygger mig. Med at gå for en tur. Bare hvis man kunne løbe, jeg kan bare ikke huske, om man kan løbe i det her. Eller er det først senere, man kan trykke på? Ej, landet gjort. Pisse. Så går vi sammen en tur. Gå, gå, gå. Og her. Men så er vi her, er det her? Åh, dem her har jeg hørt. Dem skal man ikke tage. De blå tror jeg ikke, man skal tage, kan jeg huske. Det er noget, man skal være multiplayer eller sådan noget, eller flere om til den mission. Hvad? What the fuck? You need something? No. Safe travels. Flere missioner, så skal vi tilbage igen. Vi skal tilbage igen, næsten tilbage igen. Men der er rigtig mange missioner. Mange missioner, vi skal igennem, kan jeg se. Jeg har det altid med, at jeg vil klare alle de missioner i hvert by og hvert sted. Når jeg gør det, så er det en ny region, vi skal hen. Jeg kan ikke huske den her. Det var fordi, jeg spillede gamle World of Warcraft, før det blev patchet op og opdateret. Og der har vi en grislig bjørn. Rigtig mange missioner de her steder. Men jeg vil ikke tage dem, fordi at så bliver videoen alt for uendeligt. Jeg kommer tilbage her til den plejer som regel at lige gå rundt i gennem byerne og så lige se. Er du død eller hvad? Så vil jeg love det.
See you around. Okay, vi kommer hen til den bil. Jeg troede ikke, vi skulle hen til, fordi det der er også nogle missioner. Der er for mange missioner i den her bane. Ved du hvad, vi kan lige så godt tage dem. Så må jeg bare holde på et tidspunkt, men man bliver så afhængig af World of Warcraft en gang imellem. Så. Well met. Den her på bordet. Så prøver vi at se, at det er level. Ja, den kan jeg godt bruge, den her. Have a good one. Hej. Hey there. See you later. Alligator. Så er der dig her. Light be with you. Be careful. Selvfølgelig skulle du give mig en mission. Selvfølgelig skulle du give mig en mission. Hvad havde du ellers regnet med? Sangodi. Malalain. Take. Grandpa Stonefields note til William Pestle. Til William Pestle. Og jeg tror, du ligger der og soler dig, men du blev slagtet, kan jeg se. Hvad er det? Hold op, hvis jeg gør det, så mister jeg 20% af mit liv, tror jeg. Hvis jeg gør det, fordi jeg bruger så meget raseri, tror jeg det var. User of enemy, der have less than 20... Nå, nej, hvis monster har mindre end 20% af deres liv, så vil den her være effektiv. Og plus, hvis jeg har meget rage, så får jeg sådan noget combo eller andet. Er du tilbage, din kristelige? Ja, du er så, men det er simpelthen fordi, der er så mange folk, der snakker mig. You need something? Ja. Have a good one. Så er du ikke, skal du ikke have rigtig mere med. Og så skal vi herhen, Lions Bike, inden jeg kan bike. Og... Hey there. Ja. Safe travel. Det er jo så svært, at nogle gange, så kan man ikke finde ud af, hvor man skal hen, men i de gamle World of Warcraft, Old Classic, det vidste ikke, hvor det skulle være. Der skulle man selv regne ud over, okay, lå det der, og man skulle selv explore, men nu er der kommet en pil. Det er rart nok. Der er kommet en pil, hvor man skal gå hit. Det er ret fedt nok. Der er også en patch, hvor man kan finde alt quest. Hvis man nu mangler, har jeg nu mangler, at man ikke kan finde en, så er der altså en patch, hvor man kan finde alle questene. Ej, det mener du ikke, vel? Jo, det mener du. Ja, jeg ved det godt, jeg ved det godt, jeg kan... Jeg slår dig ihjel for at få det. Okay, jeg skal lige se Rabbit's Foot. Det er godt, så får jeg held på mig. What the fuck? Jeg skal se. Nå, jeg kan ikke lide. Åh, oh, shit, jeg mister liv her. Kom nu, kom nu. Åh, fuck. Okay, der overlever jeg ikke. Væk. Ej, det overlever jeg ikke.
The target. Åh, liv. Fuck. Hvordan gør jeg her? Der. It's still recharging. I can't use that item yet. I don't know. Let's see. Okay, det bliver en lille smule bedre, det der. It's not ready yet. Okay. Nu kan vi i gang igen her. Ej, det mener du ikke, så var jeg lige af det her. Var det det? Tilbage til... Nå, der var en, der var på vej imod mig. Men det var godt, jeg løb væk. Fordi det her, det kan vi simpelthen ikke bruge tid på. Det er noget værre noget. Vi har så mange missioner, vi skal igennem. Og der kommer rigtig mange missioner hen ad vejen. Det er jo ret svært at komme i gang. Hello. See you later. Så er vi level 9. Så er vi snart til level 10, og det tror jeg faktisk, det er der, jeg vil stoppe. Men jeg bliver i hvert fald ikke level 10 på den grund. Jeg skal cirka have 2-3 missioner og klare dem, så får jeg nok. Det kommer sådan på, om det er nogle værdifulde missioner, jeg er i gang med. Så kan jeg få det under 2, fordi jeg er på level 9. Og det tager længere og længere tid for hver gang, jeg skal det funk on deep. Hvad jeg tror, jeg skal. Hedder kopperne. Nej. Det er selvfølgelig dem her. Gold piece. Oh, fuck. Okay. I'm out of range. Det jeg skulle prøve. Ej, hvad fanden? Hvad er det her? Hvad? Der står scout through the fangorn mine. Åh, jeg skal ned i en mine, mand. Jeg skal ned i en mine.
Og den er selvfølgelig... Åh, nej, jeg skal ned på mine. What the fuck? What the fuck? Få bare penge her, men nu skal jeg herned. Og finde noget... Vi skal bare scout det rundt. Og det er selvfølgelig her, jeg har været, er det ikke? Jo, det er så. Speak with Billy. Var det det? Ej, altså. Så skal jeg bare gå rundt, og så bare... Det kan godt være, fordi den husker, at jeg har været hernede. Der, så skal vi tilbage igen. Oh my god. Nu er jeg snart slut af videoen. Hvad synes I indtil videre? Synes I jeg skulle speedrun, når jeg bare går og... Hvad er den mission her? Og der har han det. Hvad skal jeg her? Hey there. Nå. Min inventory er fuld, så jeg skal bare... Ja. You need something? See you later. Ja, ja. Så er faktisk også orden den mission, kan man sige. Can I help you? Spring water. Have a good one. What can I do for you? See you around. Hey there. No. See you later. Så det er bare sådan ubegrænset, bliver ved med at komme der. Nu skal vi se, hvor sådan det er. Og det er over det hele. Thunderbolt bor, og det er den der grisling der. Sådan bor. Jeg ved ikke, om det gør noget forskel, men... Ah, bare ikke! En af yes. Inventory is full. Inventory is full. Okay, inventory is full. Så vi skal... Ja, så det bliver simpelthen noget til. Til de eneste videre, altså. Altså, jeg får heller ikke nok af dem der, så. Jeg kan lige så godt gøre det, så. Jeg får alligevel noget armor og noget paint og alt det der, og senere ind, hvor det er der. Simpelthen, jeg har brug nu. Altså, hvis jeg finder noget, der var stærkere, så. Yes. Kom så grisling. Kom så grisling. Godt grisling. Kom så grisling. Oh. Men det er derfor, vi her jeg skal speedrun, når jeg går indtil jeg kommer til lokationen og der hvor jeg skal kæmpe, så videoen lidt hurtigere. Eller, ja, jeg ved faktisk ikke, så kommer man bare til det, stanger lidt hurtigt, men det er bare lige at nu se, jeg spiller det helt normalt. Og og det var faktisk det. Det var det. Så. Og der er nogle stykker, jeg kan se, jeg skal bare tænde ind. Så. Men det er sjovt at spille det her. Det er godt nok længe siden, jeg spillede World of Warcraft. Ja. Og det er så starter edition, jeg spiller, så det betyder, at jeg har til level 20, så skal jeg betale det. Så.
ned så længe det var. Åh, det er en af missionerne, som jeg ikke er klar med. Hello. Hello. See you around. Hvad? Nu skal vi se, hvad fanden kan ikke være den? Allerede! Okay, og jeg skal lige se, hvor lang er du? Du er der. Okay. Det er til, at det går lidt hurtigere nu med at få level op lige nu, fordi jeg tror, du skal være så lidt her. Men det kommer an på, hvad for nogle motioner man får, om det er nemt eller svært eller udfordrende. Jeg har noget med jeres svære. Ellers kunne jeg godt hjælpe dem, så jeg kan få nogle hurtige ting. Jeg kunne få hurtige experience points. Jeg er ikke tid, jeg streamer imens. Så slangekvinden var der. Jeg har ved knækken. Han hedder Billy McClure. Der er noget igen, kan jeg se, nummer 1, Golden Bandit, så giver jeg dig. Ja, selvfølgelig, så giver jeg dig det. Det er jo ikke så langt, er det? Nej, det er lige derovre. Jeg skal give ham en halskæde. Har du den? Det gælder så ikke. Og så stikker du af, hva? Tro mig, jeg er hurtig, nej. Vent om! Kom nu. Vent om. Bokkeje, hvad fanden skal jeg med? Bokkeje, mand. Hvad skal fanden få en ånden lyd? Prøv at undgå. Oh my god, altså. Det er dejlig lege med mig. Sådan. Og hvor er vi så på vej hen her, kan jeg se? Skal vi ikke tilbage til? Jo, vi skal så. Hvorfor skulle jeg så? Ja, jeg håber det bliver godt. Jeg tror det er lige en level 10 det her. Jeg satser lidt den level 10 det her. Jeg kan næsten smage level 10 komme. Kom så knægt. Giv mig level 10. Ah, det er ikke knægten for søren. Det er kvinden. Good day to you. Værsgo. Det er en level 10. Safe travels. Yes. Jeg er level 10. Og jeg vil sige tak fordi I så den her video. Jeg håber ikke den blev for lang. Og hold jer munter. Og så laver jeg nogle flere World of Warcraft. Hvis I kan lide World of Warcraft. Og det her det er så en dansk World of Warcraft video. Så vi ses alle sammen. Hej hej.